Ibrahim, fint hovedstød til Louis. Skal vi altså have noget tempo på, drenge. Kom nu. God vending igen af Lassen. Lassen spiller sidelæns til Patrick. Og Patrick spiller baglæns til Adrian. Adrian kommer med på et skift til Louis. Og det er faktisk en rigtig, rigtig god aflevering, han laver. Samo kommer ikke helt så højt, men Adrian fanger. Og vi er så baglæns til Olsen, og igen. Samo over den igen. Så er det Adrian, der prøver at clinche. Det er godt af Adrian. Og så får vi kom så Adrian. Sparker langt ud til Louis. Louis baglæns til Samo. Samo finder Ibrahim. Jeg er ikke den eneste, men heldigvis er Adrian, han bryder igennem og bliver taklet meget hårdt. Godt at høre, at dommeren dog trods alt har en fløjt i munden. Stadig godt at bruge noget mere præcision i Øresunds afleveringer. Der bliver givet Lassen øverst. Det bliver desværre clearet. Og så er det Adrian, der arbejder godt. Finder Lassen. Lassen med en god vending igen. Videre ud til Louis. Og Louis, der er straffe. Der er hånd på. Der er fløjtet. Dømt straffe. Så tror jeg, at linjevogteren... det er sikkert af Lassen. 2-2. Kampen her. Tårnby mod Øresund. Godt at se. Men nu mangler vi så Patrick. Så nu... der er ro på. De laver en fejlaflevering. Tårnby. Undskyld. Tværaflevering til Louis. God tænding. Louis spiller baglæns til Rune. Rune finder så Adrian. Adrian prøver at trække lidt fremad. Tager så lige Patrick med. Patrick finder Lassen. Og Lassen prøver at arbejde hårdt, og det gør, at Patrick kan tage bolden. Og prøver at stikke af. Han er ved at få overbalance. Mister bolden. Tårnby sætter et modkontra. Heldigvis kommer Ibo hurtigt tilbage. Adrian spiller baglæns til H. Kom så, Adrian. Kom så. Der bliver side. Det skal gå hurtigt, det her spil. H sparker den op, men så er den altså tabt igen. Adrian hurtigt over den. Rette takler stadigvæk igennem. Ret på. Lassen spiller baglæns. Så kommer der altså en fejlaflevering igen. Eller upræcis aflevering, må man hellere sige. Ibo kommer fint forbi. Det var altså faktisk lige ved at lykkes det her. Det var dejligt. Kom igen, dreng. Kom igen. Tro på det. Der er masser af tid. Skal vi lige have dommeren væk. Adrian Butt. Ja, det er fint. Og så videre over til Patrick. Og så hvem har vi så inde? Frispark Tårnby. Adrian øverst.
Den bliver heldigvis clearet fint nok. Første omgang. Så er det Lassen med en tvær. Offside. Den er så ikke blevet fløjtet. Ja, det er altså os, der har travlt. På nuværende tidspunkt. Så er der Øresunds indkast. Ibo sender videre til Adrian. Kom Adrian hurtigt. Hvem hjælper Adrian? Kom nu. Ibo igen. Kom nu ind, Ibo, mand.